Sidste nummer for os, inden vi overlader scenen til Retrograde. Så det her nummer, det hedder Earth. Are you ready? Okidoki. Og tak, Jørgen. Det er fantastisk at spille for jer. Mr. Evin Mark. Tak for i aften. Husk at drikke en masse vejer. Glæd jer over de næste band, der kommer. Vi vælter Ballerup. Vi ses.